Er du bøsse, eller hvad? 2 sekunder efter, at det spørgsmål blev stillet, sortnede det for hans øjne. Han bliver slået ned af en gruppe unge mænd. De tramper og sparker ham i hovedet. Blot fordi han er bøsse. Og det skete her i København. Som statsministeren var inde på, så er vi jo ellers kommet rigtig langt i Danmark. Vi har været et foregangsland i mange år. Danmark er kendt som et land, hvor der er frihed til at leve det liv, man gerne vil. Uanset køn, uanset seksualitet. Og det gør rigtig mange i Danmark. Desværre så er der jo så også en del, der bliver udsat for diskrimination, fordomme og ja, sågar forbrydelser. På grund af deres seksuelle orientering eller deres kønsidentitet. Alt for mange homoseksuelle og transkønnede mistrives eller føler sig utrygge. Og jo især homoseksuelle og transkønnede med anden etnisk baggrund bliver udsat for diskrimination og forbrydelser. Jeg er rigtig stolt over, at vi nu kan præsentere regeringens handlingsplan til fremme af tryghed, trivsel og lige muligheder for LGBTI-personer. Den første handlingsplan af sin art i Danmark, ligesom regeringen jo for første gang nogensinde har en koordinerende minister for homo- og biseksuelle, for trans- og interkønnede. Eller måske lidt mere mundret, Danmarks historiens første regnbueminister. Min opgave bliver, sammen med kollegaerne i regeringen, at følge op på de her i alt 42 initiativer, som er i handlingsplanen. Og det er en handlingsplan, der når hele vejen rundt. Til lovgivningen, til arbejdspladserne, til skolerne, til sundhedsvæsenet, til sportsklubberne, til kulturlivet. Blandt de unge, blandt de ældre, blandt de etniske minoriteter. Og vi starter med os selv. For lovgivningen, den skal gennemgås på tværs af alle ministerier. Der er stadig områder, hvor lov og regler, måske utilsigtet, gør livet sværere end nødvendigt. Og det ønsker vi at lave om på. Og hvis I er stødt på eksempler, hvor lovgivningen diskriminerer, eller er utydelig, eller er formuleret i strid med vores målsætninger, så meld det gerne ind til os. Vi vender også blikket ud i samfundet. Vi styrker samarbejdet med foreningerne. I fællesskab kan vi måske nå bedre ud med rådgivning og støtte til de, der har det svært. Undersøgelser viser, at hver anden homoseksuelle er bange for at holde sin kæreste i hånden, når de går på gaden. 2 ud af 3 har oplevet negative kommentarer eller opførsel i skolen på grund af deres seksuelle orientering eller kønsidentitet. Mere end hver tredje er ikke åben om sin seksuelle orientering eller kønsidentitet på arbejdspladsen. Og derfor handler flere af tiltagene om, sammen med virksomheder, sportsklubber og kulturlivet, at styrke indsatsen mod diskrimination og intolerance. Og på skolerne og i sundhedsvæsenet, der gør vi en særlig indsats. Vi vil se på, om seksualundervisningen skal tilpasses både i skolerne og på læreruddannelsen. Og vi sætter ind med oplysning og forebyggelse af diskrimination. Lærere og skoleledere skal have viden om, hvordan de bedst møder f.eks. transkønnede børn, unge homoseksuelle eller børn og unge fra regnbuefamilier. Og på sundhedsområdet, som sundhedsministeren kommer nærmere ind på senere, der retter vi opmærksomheden mod den almene praksis, plejehjem og ældrepleje. Læger og plejepersonale skal simpelthen have mere viden om, hvordan de bedst møder personer med andre behov og andre udfordringer, end det flertallet har. Homoseksuelle og transkønnede med anden etnisk baggrund er særlig udsatte. Og tallene er rystende. Hver tredje har overvejet selvmord. Mange oplever manglende forståelse, manglende tolerance og accept for deres familier og deres miljø, hvor mange jo stadig opfatter homoseksualitet som en sygdom eller en forbrydelse. Og derfor har vi særlig fokus på at øge støtten og rådgivningen til homoseksuelle og transkønnede med anden etnisk baggrund. Statsministeren nævnte også, at World Pride kommer til Danmark i 2021.
Det er så også det år, hvor vi kigger nærmere på, hvordan vi er lykkedes med alle initiativerne i handlingsplanen. Og det er mit håb, at vi kan byde Pride-gæster fra hele verden velkommen med nyheden om, at trygheden og trivselen blandt homoseksuelle og transkønnede i Danmark nærmer sig niveauet for vores samfund som helhed. Så jeg vil også gerne slutte af med at takke de mange, der har givet input til handlingsplanen, og som jeg håber på en fortsat dialog med, så vi sikrer, at vi får ført alle de gode initiativer ud på en rigtig god måde. Jeres bidrag er jo også bidrag til øget frihed og tolerance i det danske samfund. De er skridt på vejen til at skabe et samfund, hvor ingen skal opleve eller frygte at opleve, hvad den unge mand oplevede i 2017 her i København, blot fordi han var bøsse. Så tusind tak til jer alle sammen.